Så sidst, så tænker jeg, nu kraftedeme, det skal være løgn. Nu finder jeg en god frisør. Så må jeg lægge pengene, det må koste, hvad det vil, og så håber jeg, det bliver en federe oplevelse. Og jeg fandt et sted, hvor det kostede sådan noget 400-500 kroner. Og ja, der sidder nogen og tænker, det lyder dyrt, og alle kvinderne sidder og tænker, skulle du kun have vasket hår? Og nu har jeg prøvet det, og jeg ved ikke, om jeg synes, klipningen var så meget anderledes, som det egentlig bare var, at jeg fik sådan en masse mærkelige tillægsydelser. For eksempel, mens jeg blev klippet, så får jeg en kop kaffe, hvilket jo som udgangspunkt er lækkert nok, hvis ikke det var, fordi mine arme var fanget bag det der frisørlagen. Så man bare kunne sidde og kigge på det, ikke? Og til dem bliver der koldt nu. Om lysten, du tager bare en tår. Hvad skal jeg samle det op med tænderne? Hvad fanden? Altså. Og så en anden ting, som han også gjorde meget ud af, det var nemlig det her med hårvask. Det var han meget sådan her, at det, inden vi går i gang, så vasker lige det hår. Det er sådan en luksusservice, vi har, ikke? Og jeg har prøvet at være i brusebadet, ikke fordi jeg står og tænker, hold nu kæft, det er lækkert, det her. Nej, men jeg er sådan lidt, altså prøv at, hvis det er fordi, du synes, jeg er ulækker, så sig det da. Altså, det var ikke nogen fed fornemmelse, det der med, man kommer ind et sted og tror, man skal have en eller anden form for serviceoplevelse, og det første, man får at vide, det er sådan, inden vi går i gang, du skal lige have et bad. Havde det været en tøjbutik, ikke? Og man på vej ned mod prøverummet, og kom en ekspedient sprintende efter en, sådan, øj, du skal lige ud og skrubbes en gang, det er sådan en service, vi har. Jeg vil ikke tage som sådan en ros, vel? Men